Så er jeg tilbage. Ja, det er blevet bedre nu. Ja, så... Ja. Everything is on. La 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 la. Listen to God. Looking forward to. Hvad? Den er lige startet altså jo. Ikke også. Det skal lige til at starte. Nu starter det fucking spil. Ej, fucking spil. Sjovt spil. Lad os så få nakket dem. Dø i dag. De skal fandme dø i dag. Tralalalala. Ja la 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 la. Jeg kan baus. Hjælp os. Fuck dig, helikopter, hjælp os. Holy shit. Mamma mia, pizzeria. Jeg er så i mamma mia, pizzeria, mamma mia. Lad mig lige. Bridge and clear. Lol, zombie bugget i væggen. Lol. Jeg står bare og smasker militæret med mine hænder. Aha. Jeppe K. Ahahahahaha. Pur. Se, den lavede Jeppe K. Jeppe Kaufmann. Dø, svin. Dø. Jeg siger til dig. Dø. Dø, mand. Sviner. Ikke til jer, til zombierne. Nej. Så ja. Oh my god, hun løber. Nej, du bestemmer ikke, Mr. Verty Gamer. Hov. Hvis det var forkert sagt. I skal ikke lytte til ham. Han er bare Mr. Verty Gamer. Og LobGamer.dk. Ha. Hvis I allerede ved det. Det ved I ikke, fordi at I kan ikke lide ham, vel? Kan I ikke elsker I mig? Jeg elsker det. No homo, bitches. Og nu skal I have ham, han kalder jer bitches, alle sammen. Oh my fucking god. Lad os så få nakket nogle flere zombier! Galt! Det minder mig om Counter-Strike, det her. Måske skulle op til noget Counter-Strike på et tidspunkt. Global Offensive, det er meget sjovt. Faktisk. Oh yeah, double guns. We're gonna kill some bastard. Only got $20 eller zombies in my pocket. Lad os lige få nakket nogle flere. What? Alle zombierne er væk. I'm gonna pop some tags. Bill Boomer. For helvede. You started the witch? What the fuck? I'm started the witch. Det gav ingen mening overhovedet. Dø! Fuck en hunter, man. I'm gonna kill some bastards. Only got 2 days. Dø. Yo, man. Og jeg skal heale. Beskyt mig. Yes, sir. I know you. Let's just get the fuck out of here. Oh my fucking god. Ja, det har så jeg altid. Det er totalt pædofilagtigt. Ej, det er det faktisk ikke. Hun er jo ikke et barn, men det er totalt voldtægtagtigt. Er det rigtigt? Seriøst? Var det dejligt? What?
den voldtægt du lavede, var det dejligt, eller hvad siger du? Jeg skulle da ikke bare... Jo, jeg kan faktisk også sige, for jeg har lige sagt det. Er det rigtigt YouTube? Eller hvad I nu hedder, folkens? Eller andet. Hvad er det nu hedder, mand? Fuck det op indad. Er det rigtigt? Er det rigtigt, mand? Tæsyg gangster, mand. Jo, G! Det er mig. Det er mig, Kurt. Fiskekurt. Fiskemund. Hey! Hele min klasse, ikke også? De kan ikke lide YouTube. Simon kan godt lide YouTube. Er det rigtigt? Nej. Nå. Så gider han nok ikke optage. Det var ærgerligt. Han kan ikke lide YouTube. Det der har lavet YouTube, de er meget seje. Jeg kan godt lide YouTube. Jeg elsker YouTube. Lad os nu bare fucking... Bitch. Jo, vi ses. Jeg hopper ud igennem glasset. What? Kan man ikke gøre det? Fuck, grimt lavet. Jo, det kunne man godt. Alligevel. Yeah, kom! Woohoo! Safe house! Kommer I alle sammen? Cha-cha! Ind i safe house! Hvad laver han inde i safe house? Kommer I? Yeah, Molotov. Den kan man også få i Saints Row the Third. Næh, Kurt, det gider jeg ikke engang. Næh, Kurt. Du skal ikke rave på mig. Det rager mig en skid. Nå, det var alt for nyligt. Jeg kommer tilbage med næste episode af Left 4 Dead 2. Nej, du gør ikke.